Og velkommen til den her video. I dag skal jeg rense den her dukke. Måske tage nogle cremer på. Men jeg starter med at tage cremerne bagefter, ellers så tager jeg bare nogle herindefra. Og jeg skal lige lukke der. Nå, men sådan, jeg begynder med at vaske den, tænker jeg. Jeg tænker, jeg skal vaske med hovedet først. Så jeg gør lige sådan her med kroppen. Puff og puff. I kan lige se, hvordan det ser ud. Det her det er med maven. Det her det er med numsen. Du kan sådan set bagfra og forfra. Og så kan jeg jo bare gøre det her med hovedet. Så. Og armene kan også rykke sig. Lige nu skal armene faktisk bare være nede. For så kan jeg få vasket derinde. Så jeg gør lige der. Jeg lægger lige den her i. Så tager jeg noget sæbe i. Så du skal lige vaske den her. Sådan hernede måske. Se der. Det gider helt tyst ikke at gå ud. Okay, jeg tænker, jeg starter med sådan at vaske alt. Se hvad den kan. Så er der vandet. Det er fordi der er et hul. Der. Og så er der et hul. Der. Og så kan du ryge det ind igennem maven. Og så der. Jeg har været meget glad for den her dukke. Men så bare sådan ligget ude i sådan en vild lang tid. Så nu er det til at få renset den. Derude der er så nu helt. Det er lidt svært at... Nu skal jeg sige, at det er lidt mærkeligt, at jeg bruger toiletpapir til noget her. Af at få det der ud. For det hjælper faktisk lidt. I vil nok synes, det vil være lidt mærkeligt med det. Så det er sådan, jeg er. Colore desatto. Colore. Hvis jeg lige på en måde lidt kunne spade rundt. Colore desatto. Si che baila. Altså, jeg føler faktisk, at der er blevet halvren. Men du skal jeg bare skylle det ud. Og så bagefter skal jeg putte noget creme på og lave noget andet. Men det får jeg at vide bagefter. Så nu starter jeg lige med at smide det her våde ud. Og tager noget nyt. Der er tørt. Okay, måske skal jeg lige tørre mine hænder, før jeg tager det. Så tager jeg lige det her. Og tørrer den her. Jeg ved godt, det var virkelig dumt af mig. Jeg bare sådan smidt ud, og så glemmer jeg den. Det var bare, når jeg smidt noget ud, før jeg lavede med det, så glemmer jeg det hele tiden. Så siger min far hele tiden. Har du ryddet op udefra? Ja. Og så har jeg bare ikke. Det burde ikke være mere af mit hoved. Jeg føler, at jeg er klar til det næste. Så nu skal jeg smide
så skal jeg tage noget badestød her creme og putte på. Jeg kan putte derpå, fordi at det er sommer, og så skal det have solcreme. Altså det er ikke fordi det er solcreme. Det er altså ikke solcreme, hvis I tror det. Det er ikke solcreme. Det er bare sådan noget, man smører på en dukke. Det er sådan, jeg bruger vildt mange måneder på. Men så, når det dufter på duft. I kan nok ikke dufte, men sådan, hvis I kunne, så ville I nok elske det. Så skal jeg bare lige have et papir og dufte med. Det var lige noget, jeg lige smidt andet ud der. Så skal man gøre sådan her, at man lægger den og duber, fordi så kommer jeg an. Fordi så dufter den her dukke, så dufter den faktisk. Så kan den dufte af parfumen. Og I har dukke mando skolovet bolivet det ord. Så er der en lille lækker laks her, og en større lækker laks. Hvem er det? Mig. Hvis I siger nej, så I bliver lidt dumme. Det er sådan noget barberskum. Okay, det tager vi så ikke, fordi jeg kan se, det er så meget tilbage. Men jeg tror, at det her udgiver. Der burde også være den der. Ja. Og så lader man sprøjte. Jeg er ude i køre det der. Det er sådan noget, man sprøjter på. Den. Og det lugter altså lidt forfærdeligt. Det lugter lidt af sprit, men jeg lover, det ikke sprit. Det er da godt. Nu skal jeg bare lige tage en gang, og så er jeg vist ved at sige farvel til jer derude. Nå, men sådan, det var jo næsten kun det der, tror jeg. Jamen, det burde det være. Vi ses. Du skal like og subscribe, hvis jeg skal lave det her igen. Og hvis jeg skal begynde at lave mine meget slime ting, så like og subscribe. Vi ses.